og jeg også noget sammen. Hvor er det egentlig dejligt at se så mange kendte. Det er tit, når vi er ude, så er det fuldstændig tømme folk i spillet. Men her er der jo der på tre fire dage, tror jeg, ved at vinde af kendte. Vi laver vores sidste koncert i dag. Det er selvfølgelig lidt ved muligt, men Ulking Fion 1 og 1 til andet tidspunkt. Og jeg vil gerne herfra starte også et tak til Joke Menighedsråd, fordi de var så forvarsel, som jeg til at lave vores afskedsprocent. Det er så specielt for mig, der er det jo næsten som at komme hjem. Folk her er døbt og konfirmeret her i kirken. Min bedsteforældre ligger begravet her, min oldeforældre ligger begravet her, min tipoldeforældre ligger begravet her. Så jo, vi har valgt at tage lidt af hver dag. Og vi starter med to små salmer. Og den første salme, den er egentlig så et norsk. Og det er en af de salmer, vi har med. Det er de fleste kirker, der vi har med. Den er skrevet af en værdi, der skrevet af Jens Kvæl. Hans Berner. Han er komponist, norsk komponist. Og arbejder mest i kirkemusik. Samtidig så er han præst for den biskopbogen, for den ortodokske i Oslo. Den vil vi gerne starte med, men inden der vil jeg lave lige for at præsentere min smukke piger. Jeg tror, det er meget vigtigt. Hun kommer ikke så langt væk fra, hun kun bor i Fødsted. Så har vi Lis. Hun er indfødt sønderjyde, men er flyttet op nord for Kongerud, så hun er ikke sønderjyde. Kolding. Så har vi Anne. Hun er også indfødt sønderjyde. Og Kolding, det er rigtig langt omkring, så hun flytter på den anden side vejen. Og så endelig så har vi Louise. Og hende er så heldig, at hende er familie. Det er min kusine, Sara. Og hun har været med stort set fra starten af året. Vi startede i februar 2003, og Louise kom til de her sommerferie i 2003. Hun er oprindelig fra Hovedbøl, men hun bor helt i Hovedbøl. Så det er Bysbak. Thank you.
vil jeg så have taget en slags stor god sand. Fordi jeg vil fortælle lidt om Ulle sang. Og den næste sang, den er skrevet af Jente Hed Leif Rasmussen. Og den sang, det er den eneste sang, han har med i sangbogen. Han var i teologisk kreds en lille smule upopulær. Man synes dog, at hans sang var lidt ubudelige. Så da man skulle have den i sangbog, og der har sådan helt god ting, der skulle sangen så ud i høring, og den her sang der kom det som om, at på et demand, hvor man blev hjemme, som at der skulle altså så med en jul. Det var en sang, som i forvejen var trygt i flere forskellige sportssangbog og i spejdersangbog. Så den fik jeg her spændt over os i himmelsejlet. Thank you.
meget vigtig på mobilen, og jeg har taget med en lille ting. Og det er en, kærlighedssang, eller en kærlighedssalm, som man vil, som kan bruges til rigtig mange. Thank you.
Thank you.
den kendte de fleste af sikkert op. Den er skrevet i 1987. Men selv den blev skrevet i USA på produktionen af 1962. Så den er skrevet derovre, hvor den er skrevet til Louis Armstrong. Han er den bedste, der gjorde med videoen. Først da den, nogle år senere, kom til England og blev spillet i London i et hotel, så slog den ikke videoen, når den blev lavet og solgt en hel del planer. Men i USA har man startet at kigge ind og fundet den her, fordi man betragtet Louis Armstrong lidt som sådan en måske ikke helt en forkæmpe for men det lurer i hvert fald på musikers. Det var først, da man lavede en film i 1988, det hed Good Morning Vietnam, hvor den sang, der blev spillet, at den slags film i USA blev fuldstændig. I see the blue for me.
til den samme mix, som vi skal lide igen. Og den er tit blevet præsenteret som en blomstersalve. Og det er faktisk sikkert for at blinde, at du findes det rigtig mange historier omkring den. Det mener jeg, det er, at John Newton, som har skrevet den sang, han kom ud i et apartheid, og sagde blandt andet en slager nedgang til USA, og de kom ud i et frygteligt uvæg. Han overlevede, men det tog så hårdt om ham, at han satte sig ikke så fast i USA. Og han skrev salme til folk, hvor de havde brug for et eller andet, både til begravelse og til bryllupper for godt muligt. Og den her, den er lavet til, eller Svendt skrev til en begravelse. Men det er så også den eneste begravelse salme, som nogensinde har været på top 10 liste. De har i stort set de samme irske og skotske sange på deres program.
Så hvem vi har to de sidste ord? Så tænkte vi, hvis de kan tillade det, så kan vi godt komme os til at tage igen af deres sang. Og det er den næste historie. Den stammer fra Kendrick Thomas. Vi ser det, vi står på vej. Han døde i 1984.
Og den var lavet til ære for hans far, og for den er der skrevet ud en lille arie, som hed Pige Jesu. Thank you.
så skal vi se en filmmelodi, som handler fra den film, der hedder The Rose. Den handler om en ung amerikansk guitarist, som rejser rundt i USA, men ikke på Hawaii. Men som det gik, hvornår de havde drømtaget, så endte de i bog og stoffer. Og på et tidspunkt, så blev hun bare galt tilbage til Florida og USA for at lave en opslagsmuseum. Det er en titelmelodi, vi skal høre fra filmen. Den var oprindeligt indstillet til en Oscar. Jeg selv blev filmet til en Oscar også. Men melodi var indstillet, men blev afvist, fordi at hun havde sunget en sang i en radioudsendelse i halvandet år. Og så galt det. Så I beder en uge Oscar. Thank you.
Og det er et stille musik, en hel del af det, han laver. Det er en anden sang, så I skal ud i den der, så er den lidt mere, skal jeg sige, afgivet stil, fordi stille. Thank you.
så skal vi have en halv-irsk sanger igen. Og halv, fordi at den ene af de to den anden for problemet er en nordmand. Og problemet med den her sang skrevet som et instrumentalstykke, som hed Silent Story. Men derfor er hurtigt populære, så synes man, når man skal have en tæt på, og så kom den trip og hed You Raise Me Up. Og Christoffer, han skriver så, at teksten er lavet sådan, at man kan faktisk bruge den til en vægt lejlighed, og man kan fortolke sig ind i på den måde, som man synes. Thank you.
melodi, fordi det er en hyldest til det skotske højland, og et tekst, den handler op om det skotske højland. Og da vi så gik ind på at blive ordet, hvem har I skrevet en melodi, så viste det sig, at det er en tysker. Og det blev også selvfølgelig ikke af, fordi skotterne kan selvfølgelig komme til sig. Ulrik Røver, som det siger. Er det sikkert, der var Erik Haus fra de tyske melodier, fordi han har været med, så tror vi på det lige gang med lille melodier fra Tyskland til det. Men vi kan blive, han vandt med den hjemme, den der hedder Ejn, fordi han er det så rigtigt. Ja. Han skrev den her sang til, at det er sikkert livet på kæreste, som var på besøg på vandbyen Berlin i 1986. Skotlands højland, alle Ejland har det. Thank you.
Ja, så skal vi til sidst. Og det er en sang, som blev skrevet i 1963 af Sætlingeren, som var her. Og han var kritiker ved en engelsk avis i London. Det er det, når vi snakker om den her sang i Norden og Lands. Det er hjælp som en dealer, der er i dag. Men faktisk er det skrevet af en englænder. Og den blev faktisk skrevet lidt i protest i sin tid, fordi at, han synes, at mange af de salmer, han har i England, de var lidt, jeg vil bare sige, lidt kæle. De blev gamle, man har blivet bare kæft, og sagde, og sådan noget. Så vi skulle have nyt, og vi skulle have noget fest. Så han skrev den her lille salme, det hedder Lord of the Dance, altså dansen, der sagde, den handler om Jesu liv, at han kom til jorden, at han levede ud af, han blev korsfæstet, genopstået og opfattet. Men han beskrev det hele som en dans. Og det er blevet rimelig populært, både i England og i USA, at man har med i flere sange på det år. Og jeg ved, at I kan få søget ind på YouTube, den nye danske show på men I kan vel også og med den, vi sagde, tak for det. Thank you.
Vi vil gerne sige tak, fordi I kom. Endnu en gang vil vi gerne sige tak til Lukke Menighedsråd. Og så vil vi gerne have, om I vil hjælpe os og synge den sidste sammen med jer, det er den, som er i den. Thank you.
togapparatet i gang. Ja, det er meget, og indgang sammen. Ja, det er sådan.